tablet. Vi laver et svirp, og så kan vi se, at vi har vores skærmoptagelsesknap der. Vi trykker og holder den nede, indtil denne her kommer frem. Der kan man se nede i bunden, hvor der er en lille rød prik. Den røde prik betyder, at man kan slå lyden fra eller til, som jeg gør her. Så jeg lader lyden være slået til, og så starter jeg en optagelse. Den tæller ned, og nu kører optagelsen. Og nu er jeg optaget, og nu prøver jeg at lytte på den, og nu tier jeg stille, for det nu er det lyden fra iPad'en. Ja, jeg vil godt vise, hvordan man på en note kan tegne. Så jeg vælger en pen, og jeg vælger en farve. Der findes også nogen, der er lidt tyndere. Og hvis man laver en fejl, så kan man viske det ud. Ja, nu har jeg optaget på iPad'en, hvordan man kan tegne i noter, og jeg har så ovenikøbet lagt lyden ovenpå. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Vi stopper optagelsen her. Så er jeg tilbage igen. Videoen er gemt i Fotos. Og lad os nu se, hvordan man hurtigt kan redigere den lidt mere professionelt. Jeg starter videoen op. Det kan man se her. Så trykker jeg på rediger, og så får jeg en mulighed for, at nede i bunden, der kommer to gule felter frem, start og slutpunkt, og dem kan jeg så trække ind, og på den måde kan jeg justere videoen til den længde, den skal have. Jeg annullerer denne her, og så gør jeg det en gang til, og så ser jeg, at der er tre små prikker dernede, og det er fordi, jeg har iMovie installeret. Så nu går jeg altså ind og redigerer, men i virkeligheden er det iMovie, der overtager det. Og den kan lidt mere. Her der kører jeg lige med scrubberen frem og tilbage, hvor jeg kører hele filmen igennem. Men læg mærke til, at der er mulighed for at klippe det i saksen. Der er mulighed for med de tre prikker at lave om på farvesammensætning, og man kan sætte tekster på, og man kan sætte lyd på. Jeg kører stadigvæk lidt frem og tilbage for at vise, at jeg faktisk har fat i filmen. Og nu trykker jeg så på T'et, og når jeg trykker på T'et, så kan jeg skrive en tekst. Der er mange forskellige muligheder for at skrive, og jeg skriver så et eller andet. Først må man lige slette det, der var. Og så skriver man sin egen. Og gør jeg nu lidt umage og lader være at lave sådan en dum fejl, som jeg laver. Fordi jeg vil skrive min egen video, men V'et og G'et ligger tæt ved hinanden, så jeg fik altså ramt V'et. Så nu er der kommet sådan en starttekst på, og her kan man se, hvordan det ser ud i virkeligheden. Og det ser meget godt ud, men jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave en anden tekst, så jeg skrubber lidt frem og tilbage, og så starter jeg igen med at trykke på T'et, og nu vælger jeg så den, der hedder tyngdekraft. Og der skriver jeg så noget andet. Jeg skriver nemlig slut. Og tyngdekraft, det er en visning, hvor at bogstaverne kommer dumpende ned og dumpende ud, ligesom tyngdekraften nu virker. Man kan også lægge musik på, men da jeg nu opererer med lyd og tale, så er der ingen grund til at gøre det. Så det gør jeg ikke, men det kunne man ellers have gjort. Og man kan selvfølgelig lave sin egen musik i GarageBand. Hvis man trykker på de tre prikker dernede, så får man så nogle forskellige farvemuligheder. Det ser måske smart ud, men jeg må indrømme, at jeg bruger det selv meget sjældent. Men det kan da godt være, at der lige er. I hvert fald kan man nu se slut bedre, end man kunne på den hvide baggrund. Jamen, jeg vælger den normale tilbage, og så siger jeg OK, og så bliver filmen eksporteret, og den bliver selvfølgelig eksporteret over i Foto, og der ligger den. Og hvis man nu har afkortet den meget, så kan man altså altid klikke på den igen og bruge det, der hedder revert, og så komme tilbage til den oprindelige. Så lad os nu se på videoen.
starter den op. Og der kunne man se, at S'et kom dumpende ned, og så dumper LUT ud, og så kører videoen. Jeg laver ikke noget her, det er bare en video, der kører. Og det du så, det var, hvordan man bruger sin iPad med skærmen og med mikrofonen. Så så du en simpel redigering og en lidt smartere redigering. Alle videoerne gemmes i foto, og du kan altid gendanne dem til de oprindelige. Hvis du synes, det her var interessant, så er der flere undervisningsvideoer på brugdintablet.dk.